Tommelise. Der var engang en kone, der så gerne ville have et barn. Tiden gik, men der kom intet barn. Derfor søgte konen hjælp hos en gammel heks. Heksen gav hende et magisk bygkorn, som voksede sig til en dejlig tulipan. Da blomsten åbnede sig, så sad der en lille bitte pige, og hun fik navnet Tommelise, fordi hun ikke var højere end en tommelfinger. Hun fik en valnødskal som vugge med roser og violer som pude og dyne. Konen gav Tommelise en skål vand og et tulipanblad som båd. Men en dag så krøb en ækel tusse ind af vinduet og bortførte Tommelise. Tussen ville have Tommelise gift med sin stygge og fæle søn. Så hun bar Tommelise med sig hjem i en dam og tog hende til fange på et åkandeblad. Men de små fisk i dammen, de gnævede stilken over til åkanden for at befri Tommelise. Hun sejlede ned ad floden, indtil en hvid og nydelig sommerfugl landede på hendes blad. Tommelise hun bandt sit skærf fast til sommerfuglen og sejlede så meget hurtigere. Men en vemmelig oldenborer fløj ned og tog Tommelise med sig til sit hjem, højt oppe i et træ. De andre oldenborer de kom for at stirre på hende. De grinte og sagde, at hun var hæslig, fordi hun kun havde to ben og slet ingen følehorn. De efterlod hende på en bælis, og her sad hun så helt ensom hele sommeren. Da det blev vinter, så fløj fuglene væk, og hun frøs næsten ihjel, kun svøbt ind i et vissent blad. Endelig så tog en god markmus hende indenfor, og musen tilbød Tommelise husly, hvis hun ville fortælle historier. Markmusens nabo, en muldvarp, i en sort fløjlspels kom på besøg. Han forelskede sig i Tommelise. Muldvarpen inviterede hende ind i det mørke gange under jorden, hvor hun fandt en døende svale. Tommelise tog fuglen med hjem, varmede den og plejede den, så den blev rask. Da foråret kom, og svalen kom til kræfter, så tilbød den at tage Tommelise med på dens ryg. Tommelise ville ikke gøre markmusen ked af det, så derfor boede hun hos den. Tommelise sagde farvel, bedrøvet, til svalen, og den fløj højt over trætoppene. Muldvarpen ville giftes med Tommelise, så markmusen lejede 4 edderkopper til at lave hendes brudekjole. Da det blev efterår, så var de klar, og markmusen fortalte Tommelise, at nu skulle der være bryllup. Men den lille Tommelise hun græd, for hun ville ikke bo under jorden. Farvel, sagde hun til solen og blomsterne. Tommelise troede aldrig, at hun ville få dem at se igen, for muldvarpen havde jo solskin. Kvidt-vidt, lød det i det samme øjeblik. Det var hendes ven, svalen. Den tilbød hende at tage hende med til de varme lande for vinteren. Hun fløj på svalens ryg til et solrigt land med frugttræer og farvede sommerfugle i overflod. Der, inde i en stor hvid blomst, så fandt hun en lille bitte mand, der havde en guldkrone på hovedet. Han var blomstens engel. Han var smuk og god, og han forelskede sig straks i Tommelise. Han friede til hende og satte guldkronen på hendes hoved. Du skal hedde Maja, fortalte han hende. For Tommelise er så stygt et navn, og du er så smuk. Til brylluppet så fik hun et par sølvvinger af en flue, så hun kunne flyve fra blomst til blomst. Svalen var bedrøvet over at skulle sige farvel til det lykkelige par, for den holdt så meget af Tommelise. Så den fløj ud over hele verden og fortalte eventyret om Tommelise.